Hej, det er Helle Maximilla her. Jeg synes bare lige, jeg havde lyst til at sende en lille hilsen her på den her smukke dag, hvor vejret skifter hele tiden. Så regner det, så havler det, og lige nu skinner solen. Og jeg har bare fundet den smukkeste plads her midt i naturen. Der er bare så smukt og helt fredfyldt. Og bare mærke den der samhørighed sammen med jorden. Og jeg er lige hjemvendt fra Rom, fra CF-træning og Being You-klassen, og det har bare været helt fantastisk. Helt ubeskriveligt. Ord kan slet ikke beskrive det. Især Being You-klassen der blev virkelig åbnet op for nogle helt nye steder inde i mig. Ligesom om mine molekyler har taget et nyt level, eller ja, det er lidt svært at beskrive. Det er bare som om, der er åbnet op ind i molekylerne til nogle nye molekyler. Så alt er meget mere i bevægelse, meget mere mig. Meget mere samhørighed med mig, jorden, naturen, alt omkring mig. Så jeg glæder mig rigtig meget herfra og skulle bringe det her videre, alt det jeg har taget med mig ned fra Rom, ind i de næste klasser, som allerede starter her på fredag, hvor jeg kører en tur til Kolding og laver en infoaften omkring, hvad Access Bars er, og en barsklasse lørdag og en facelift-klasse søndag. Og hvad kan det åbne op for med alt det nye, der er sket for mig? Hvordan kan jeg være et bidrag til at bringe det med mig ind i alt, hvad jeg er lige nu? Så ja, det var bare en lille hilsen herfra for den skønne natur. Og så vil jeg bare ønske dig en rigtig dejlig dag med alt det, du vælger i dag. Og hvad skal der til for, at du kan vælge endnu mere dig? Så indtil vi ses igen, ha' det godt så længe. Hej.